Hej og velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan man importerer en bil fra udlandet, og hvordan man får den indregistreret i Danmark, enten som personbil eller som varevogn. Jeg importerer en bil fra Tyskland, eller det er faktisk en varevogn, som skal indregistreres som personbil, så det er lidt mere besværligt. Men proceduren er sådan set den samme, som hvis man registrerer en personbil, eller en helt almindelig bil. Undervejs så vil jeg så komme med nogle tips og tricks, som gør det nemmere for dig at gøre nøjagtigt det samme, som jeg har gjort her. Lad os komme i gang. Første skridt det er at finde den bil, man søger. Jeg har fundet min på mobile.de, som er det største marked for brugte biler i EU. Alternativt kan man bruge AutoOnkel, som også er en tysk hjemmeside, ligesom mobile.de. Fordelen ved mobile.de det er, at jeg kan gå ind og vælge engelsk, og dermed søge på de biler, jeg er interesseret i, uden at kunne forstå tysk, for det kan jeg ikke. Men her der gik jeg bare ind og søgte på de biler, jeg var interesseret i, og så bladrede jeg egentlig bare igennem en masse sider, indtil jeg fandt noget, der var interessant. Når man så søger på den, så kan man vælge enten at søge på en van, altså en varevogn, eller en autocamper. Og der vil jeg egentlig anbefale, at man søger på begge dele, hvis man søger en camper, ligesom jeg gjorde. Den jeg fandt var under en autocamper, men der var faktisk ikke nogen campersing i den, det var en varevogn. Så derfor så kig i begge to, indtil man finder noget, som er interessant. Her så kan I så se nogle af de forskellige biler, jeg har fundet herinde, ved blot at søge på en camper. Og det er ikke nogen af dem, jeg har købt, fordi den jeg har købt, den er selvfølgelig solgt, men så kan jeg i hvert fald se noget af det, som jeg lige hurtigt kunne finde bare på 5 minutter. Når du så har fundet den bil eller varevogn, du er interesseret i, og du skal tage kontakt til den tyske sælger, så er der nogle flere måder at gøre det på. Det første det er, at man kan bare ringe til dem. Alternativt så kan man sende en mail. Jeg kan ikke tysk, og de fleste tyskere, de kan heller ikke tysk, eller vil ikke snakke tysk. Så derfor så vil jeg anbefale, at man sender en mail først. Så det jeg gjorde, når jeg skulle sende min mail, det var, at jeg gik ind på Google Oversæt, og så oversatte jeg fra engelsk til tysk, fordi den fungerer altså meget bedre end fra dansk til tysk direkte. Så hvis du formulerer dig på engelsk og sender det til ham, oversat til tysk via Google Oversæt, så forstår han det meget bedre, end hvis du oversætter fra dansk til tysk direkte. Så jeg skrev en lang mail ind på Google Oversæt og kopierede teksten ind i en mail og sendte den afsted til ham. Og altså jeg ved ikke, om det var helt korrekt, fordi det skrev han ikke noget om. Men han forstod i hvert fald, hvad jeg skrev, og så var vi egentlig i gang. Vi aftalte så et tidspunkt at køre ned og se den. Det var i Kiel, så det er ikke så langt. Men vi kørte ned og kiggede på den og prøvekørte den, og vi købte den ikke samme dag, fordi jeg ville være helt sikker på, at det var den rigtige for mig. Så jeg kørte hjem igen og sørgede for at arbejde i at prøve at få nogle papirer på plads og vide, hvordan jeg rent faktisk skulle få den her bil hjem. Men man behøver sådan set ikke at køre den ned ad 2 omgange, hvis det er rigtig langt væk. Men vi kiggede på den og prøvekørte den, og så besluttede vi os for, at vi gerne vil have den. Og så, da vi kom hjem, så brugte jeg noget tid på at finde ud af, hvordan jeg gjorde den klar til, at jeg kunne hente den. Når det er, at man så har besluttet sig for, at det er den, man skal have, så skal man have tilsendt en række papirer, som gør, at man kan få de prøveplader, man skal køre den hjem på. Medmindre at den tyske sælger tilbyder, at man kører den til grænsen på hans prøveplader eller noget. Så det, du skal have tilsendt, det er registreringsattesten. Både det, der hedder del 1 og del 2, altså Teil 1 og Teil 2 hedder det på tysk. Og både for- og bagsiden af dem. Så skal du have tilsendt en synsrapport, en TÜV-rapport hedder det. Og så når du skal have en indregistreret i Danmark, skal du faktisk også have et COC-dokument. Og det lyder af meget, men det er faktisk ikke så kompliceret igen. Til at starte med skal du kun bruge de første to stykker papir, nemlig synet og registreringsattesten. Når du har det, så kan du sådan set bestille prøvepladerne, som du skal bruge til at få den til Danmark. Det kræver at få den til Danmark, det er de papirer, og så er det et billede af dit eget pas. Et kørekort er ikke nok, man skal uploade et billede af sit pas til den her hjemmeside, før de kan indregistrere de prøveplader, man skal køre på. Så der gik jeg ind på en hjemmeside, der hedder transitplate.eu, og der indtastede jeg alle oplysninger om bilen og om mig, og jeg uploadede et billede af registreringsattesten på bilen, og indtastede alle oplysninger og adresser fra både mig, som er faktureringsadressen, men også den tyske sælger, hvor nummerpladerne skulle sendes hen. Og så er det, at inden for 24 timer, så er de nummerplader de faktisk leveret hos den tyske sælger, og så har jeg 4 dage til at køre hjem derfra. Så nu har jeg altså billeder af de papirer, jeg skal bruge til at køre den hjem. Jeg har bestilt nogle prøveplader, og jeg er klar. Jeg har aftalt en dag, nemlig i morgen, dagen efter jeg bestilte nogle prøvepladerne, til at køre ned og hente den her bil. Så det næste skridt, det er sådan set at melde til skat i Danmark, at jeg vil køre bilen over grænsen på tyske prøveplader. Det skal de vide, før man ikke bliver stoppet ved grænsen. Så der kommer man ind på Skats hjemmeside og indtaster den prøveplade, man har bestilt, altså nummeret på prøvepladen, og sine egne oplysninger, sit kørekortnummer og nogle andre ting. Og så får man en kvittering. Og den kvittering, den anbefaler det kraftigt, at man udskriver, sådan så at hvis man bliver stoppet ved grænsen eller et sted i Danmark af politiet, så kan man vise, at man har fået lov af motorregisteret til at køre den hjem til adressen. Og så hvis der er tale om en ny bil, eller en bil, hvor registreringsattesten kun er delvis udfyldt, så skal man have det, der hedder et COC-dokument, og det står for
Certificate of Conformity, og det er et dokument, som gælder på stelnummeret på bilen, som viser noget om alle de data, som en dansk synsmand skal bruge til at indregistrere den i Danmark. Så hvis man er lidt i tvivl om det hele står på registreringsattesten, så sørg for at få det med. Hvis ikke, så kan man altid bestille den på nettet. Det koster 100 euro eller noget, og så kan man få den leveret til sin adresse i Danmark, hvis det er, at den tyske sælger ikke har det dokument. Det kan være, at en synsmand i Danmark efterspørger det dokument. Så har jeg købt en bil. Så er vi sådan set nået til det sidste, man skal gøre. Det er, når man har kørt den over grænsen, og man egentlig er klar til at komme ud og køre på de danske veje, så skal den indregistreres. Og det er ikke noget til selv med den her bil, men jeg kan godt forklare, hvad der skal til. Man kan enten søge om at få vurderet sin registreringsafgift hos Skat. Der går 2 til 3 måneder før de svarer. Og så skal man så betale afgiften og få den synet, og så kan man køre. Alternativt, hvis man ikke kan vente så længe, så skal man ud og søge i en privat virksomhed, som er autoriseret til at lave en vurdering på vegne af Skat. Og der går typisk 24 timer, før de er klar. Og så kan man så betale afgiften, og der står hvordan på det dokument, man får fra dem, og køre ned i en synshal og få nummerplader på. Så jeg venter 2 til 3 måneder med min bil, fordi at det er en varevogn, som skal indregistreres som personbil, og der er ikke ret mange firmaer, der er i stand til at tage sådan nogle mere komplicerede opgaver, hvor der ikke er så meget grundlag for vurderingen, som der er på en helt almindelig bil, som man bare kan slå op, hvad sådan en er værd. For det handler om at vurdere, hvad bilen er værd. Og det er lidt svært at vurdere, hvad en varevogn på hvide plader er værd, når der ikke er så mange af dem til salg lige nu. Og det er det Skat, de går ud fra. Det var sådan set det, jeg havde at sige om de basale trin til at importere en bil fra udlandet. Jeg håber, I lærte noget af den her video. Jeg håber, jeg har givet jer lidt mod på at prøve at gøre det selv. Fordi det er egentlig ikke så kompliceret, som det nogle gange kan lyde. Fordelen er jo, at det åbner op for et helt nyt marked af unikke og spændende biler, som ikke er til at finde på danske plader i Danmark. Så hvis I lærte noget, så må I meget gerne like eller subscribe til min kanal, det vil jeg sætte pris på, og så kan I også se, hvad der sker med den bil, jeg har købt, fordi den bliver vist på kanalen meget snart. Tak skal I have.